Ja, i dag der vil jeg gerne snakke om det økonomiske kredsløb. Og det jeg vil snakke om, det er, hvor det er de forskellige dele, som er virksomheder, den offentlige sektor, husholdninger, den finansielle sektor og udlandet. Og jeg vil snakke om, hvordan de interagerer med hinanden. Først har vi virksomheder. Virksomheder, det dækker egentlig over alle de større privatejede former for virksomheder. Ting som for eksempel Apple. De hjælper de interagerer for eksempel med den offentlige sektor gennem de skatter, de betaler. For det handler om i det økonomiske system, det er, hvor pengene går hen. I det her tilfælde, så er det skatter, der bliver betalt til den offentlige sektor. De giver også lønninger til private husholdninger, og giver de indlån eller opsparinger til den finansielle sektor. De eksporterer og importerer også med udlandet for at få så alt der er sparer og for at få råvarer til at producere flere varer. Så er der den offentlige sektor. Det er mere staten, der er den store kontrol der. Det er hele det, der bliver betalt skat til, og så hvor den skat så ender med at blive sendt hen. Og der er for eksempel også nogle former for opsparing, der bliver sendt hen i den finansielle sektor. Og har de også varekøb, de får fra virksomhederne, om de giver løn til visse husholdninger, ligesom om de private virksomheder gjorde. Forskellen på, hvor de giver løn i forhold til virksomhederne, det er, at virksomhederne dækker de privatejede virksomheder, og den offentlige sektor, det dækker og det der er statsejet og bliver derfor betalt ud fra statskassen. Så er der husholdninger. Det er de her grupper af private personer. Det er de normale private personer, der arbejder og lignende. Det er derfor, de for eksempel både har den løn og overførselsindkomst, der kan komme fra den offentlige sektor. Og så er der også dem af dem, der arbejder for de private virksomheder, så kan få undløn fra de private virksomheder. Hvordan de interagerer med den finansielle sektor, det er ting som lån og lidt ligesom med virksomhederne lidt med opsparinger. Så er der den finansielle sektor. Den finansielle sektor, det er hovedsageligt bankerne. Det er dem, der står over især for ting som lån. Og det er det, de hovedsageligt arbejder med sammen med alle andre. De låner ud til både den offentlige sektor og de virksomhederne og husholdningerne. Til gengæld får de fra alle tre af dem også de her opsparinger eller indlån. Og så er der også til sidst udlandet. Udlandet, det dækker over alt det, der kommer fra helt andre systemer uden for det her. Grundlæggende er det her et system, der dækker over
hvordan et land fungerer. Så udlandet, det dækker over en samling af alle de andre lande og deres systemer, der er simpelthen sender over i det her system. Så der er for eksempel al den her import af varer, som så bliver betalt for af både husholdninger og virksomheder. Og der er alle de varer, som virksomhederne eksporterer. Men ellers så er der ikke nogen, der interagerer meget med udlandet. Den offentlige sektor og den finansielle sektor arbejder ikke med udlandet.